Hej, jeg hedder Pernille, og det du skal nu, det er, at du skal sætte dig et læringsmål for den kommende uge. Den her model er tænkt som et dialogredskab mellem dig, din underviser og dine holdkammerater. Når du sætter dig et læringsmål for den kommende uge, så skal du forholde dig til temaets formål, og du skal forholde dig til vidensmål, færdighedsmål og kompetencemål. Målet med selve opgaven her er, at du skal kunne forholde dig til lære- og arbejdsprocesser, blandt andet gennem selvevalueringsredskaber, hermed øge dit læringsudbytte. Det du starter med, det er at sætte dig et mål. Du tager udgangspunkt i temaets formål, for eksempel tema 2, livsstilssygdomme, og det kunne være, at jeg skal lære noget om diabetes. Så forholder du dig til etteren her. Hvorfor skal jeg lære det? Jamen det kunne for eksempel være fordi, at du skal ud og observere borgere og patienter med diabetes. Du skal vide, hvad du skal være opmærksom på ved en borger, der har diabetes. 2. Så forholder du dig til, hvad du ved i forvejen. Det kunne for eksempel være, at du ved, at der findes 2 typer diabetes. En insulinkrævende form for diabetes og en type 2 diabetes, som mere er livsstilsrelateret osv. osv. Så skal du forholde dig til, hvad du vil gøre for at lære dit læringsmål eller nå dit læringsmål. Altså, det kunne for eksempel være at søge relevant viden, læse relevant litteratur, søge viden på nettet osv. Så 4'eren hedder, hvilke tegn kan jeg se på, at jeg er på rette vej. Det kunne for eksempel være, at du nu var i stand til at give din viden videre. Du kunne informere dine klassekammerater om, hvad du ved omkring diabetes. Det kunne også være, at du kan nu informere en borger omkring sygdommen. Det du skal gøre, det er, at du skal gøre dig meget tydeligt, hvad er dit læringsmål. Og her skal du kigge på både vidensmål, færdighedsmål og kompetencemål. Hvor er du nu henne, når du evaluerer på, hvor langt du er? Vidensmål, det knytter sig til den teoretiske viden, du har omkring emnet. Færdighedsmål, det knytter sig til, hvordan du kan bruge din viden i praksis, hvordan du rent faktisk vil gøre, når du kommer ud, hvad er det, du vil observere på. Og kompetencemål, det er, at du gør det, og du gør det korrekt. Og det kan vi jo blandt andet se igennem simulation. Du må meget gerne tale med din kontaktlærer, dine holdkammerater, når du sætter dig målet, og tage endelig imod feedback. Det er meningen, at du skal udfylde bagsiden her. Fyld dit mål ind i de tomme rubrikker. Og så gemmer du dit mål i din uddannelsesbog som en del af den røde tråd i din uddannelse, altså en del af at se, hvor du er på vej hen af, en refleksion over din egen læring, og så bruges den også til bedømmelse i standpunkt. Og nu skal du bare gå i gang, og så vil jeg komme rundt i teamsene og snakke feedback.